Goddag igen, og rigtig hjertelig velkommen til Handicap-magasinet. Ja, jeg slænger lidt her, for det er første gang i sidste 2-3 år, at jeg er på en cykel. Fordi når man bliver lidt ældre, og nogen kan måske lidt handicappet, så er det svært at træde i pedalerne og komme fremad. Men denne her cykel har indbygget noget mystisk. Hver gang jeg er ved at gå lidt i stå, så er det ligesom jeg får en hånd bagved, der lige skubber mig videre for. Og det synes jeg ligner noget lignende lidt magi, og derfor har jeg nu tænkt mig, John, det er jo her fra Phantom Bike. Du må fortælle, hvad er der sker med det her på cyklen. Det har ikke været mit nummer de sidste årringer her. Men nu går det jo fint. Ja, det gør det, og velkommen til Phantom Bike. Ja, tak skal du have. Jeg stiger af. Der sker mange ting. Vi har åbnet en forretning her i Brøndby, ja, hvor vi har et ret stort udvalg af cykler, som jeg godt vil invitere dig ind og vise, og så kan vi snakke lidt om, hvad det vil sige at få medvind på cykelstien, som man kan kalde det. Og de er elektriske alle sammen? Det er elektrisk alle sammen. Vi handler udelukkende med elcykler, og har derfor ret stor erfaring inden for elcykler. John, nu må du også lige gøre rede for, hvad er det en elcykel? Det lyder jo som om, det er de hensynet til med rygvind og alt det der. Men en elcykel er jo en cykel, som der har en motor på, og et batteri på, og noget controller på, som der hjælper den, så du kan få lidt medvind, eller noget skub på vejen. Altså for det første har vi motoren siddende, og det er i mange, de findes selvfølgelig også, hvis vi ser bagpå, men på den her model har vi motoren siddende foran. Yes. Og det bevirker, at du sådan set selv giver trådet på baghjulet, og du får hjælpen på forhjulet. Okay. En elcykel er defineret ved, at du skal træde i pedalerne. Du kan ikke ligesom en knallert bare sætte dig op og dreje gashåndtaget eller trykke på den og køre, det kan man ikke. Ellers sker der ikke noget, hvis man... Så sker der ikke noget. Nej. De nyere modeller kan man godt op til 6 km/t. Der findes jo det, der hedder en gå-knap, eller som man kalder en walk assist, hvor man ved at trykke på enten en knap eller dreje, kan få hjælp op ad en bakke. For eksempel ned fra din kælder, hvis du skal have den hjælp op ad kældertrappen. Eller en station, hvis du skal op eller ned. Ja. Så kan du lige enten dreje eller trykke, og så hjælper forhjulet op til 6 km/t og lige hjælper dig op. Så det er en stor fordel, og det er der efterhånden kommer der på flere og flere cykler. Sådan en cykel som den her, den har selvfølgelig også et batteri, der sidder her bagpå. Det er klart. Det her type, det er lithium-ion-batterier, den kører på. En cykel som den her... Og det er låst inde. Det er låst inde, det er det, og det kan låses fast. Batteriet i den her type, men det gælder alle elcykler. Alle elcykler, der bliver batteriet låst fast på den ene eller anden måde, så man skal ikke være nervøs for, at folk løber med ens batteri. Men på den her, der bliver det låst fast med en pæl, som der sættes ned i. Og det er forholdsvis enkelt at skubbe det på, stille og roligt. Låse cyklen og tænde cyklen, og så kommer der gang ind. Og så er vi klar til at køre. Og det vil sige, når man kommer frem til der, hvor man har tænkt sig, så kan man tage batteriet ud og lade det lade der, til man skal hjem igen. Det kan man, og man kan også i de fleste cykler lade det sidde i cyklen og lade, hvis man har mulighed for det i en kælder. Og eller på en lille ledning. Bare sluk for den, og så sætte lader til her. Sådan. Og så er den ladet op, når man skal køre igen. Ja. Og så er der jo selvfølgelig elektronikken, der bestemmer, hvordan man skal køre, og det er meget forskelligt fra cykel til cykel, hvordan man bestemmer. Der kan være forskellige niveauer af hjælp på. Ja. Så det er meget forskelligt, hvordan man får det til at køre. Og det vil sige, i al almindelighed kan man sige... En ganske almindelig cykel, der er sat en motor på foran, og lidt strøm, og så sidder der også en controller, der selvfølgelig styrer alle de ting, som vi godt vil have den til. Med at den ikke må køre, den skal slå fra ved cirka 25 km/t, og man skal træde i pedalerne for det virker. Men det forhindrer altså ikke i, at man har en utal af forskelligheder her, mens det der er grundstammen, vi lige har set her. Det her, det kunne man sige, det var så grundstammen, eller var det princippet for elcykler, fordi elcykler, de findes jo, altså vi har dem nede fra 9.000 kroner og helt op til, ja, vi kan få dem op til 30.000. Jeg har i forretningen cykler stående til 18.000. Så... Det er jo næsten pris for en almindelig cykel. Ja, det er det. De er lidt dyre af det, men man betaler måske lidt ekstra for det, men man får også sin medhjælp, altså sin medvind på cykelstien. Men folk, der aldrig, ligesom mig, har set sådan noget før elcykler der, de spørger jo ude i kåren, hvor langt kan man køre? Løber man ikke flad, når man har kørt et lille stykke vej, eller hvordan hænger man? Man kan sige, fordelen, hvis du løber flad, så kan du nok træde den hjem igen. Det er ikke ligesom hvis man har en elscooter, der løber flad, så skal man trække den hjem. Men det er jo meget forskelligt. Det har noget at gøre med, hvad størrelse batteri man har. For batteriet, det er din benzintank. Ja. Vi prøver som regel, og på de fleste af cykler har vi ligesom sendt en mand over i Jylland ud og køre en tur på den, hvor han har sat den i det højeste niveau af hjælp, og hvor han laver det aktivt kørt, det vil sige, han kører ganske almindeligt cykel. Og de tal, vi opgiver, det er de tal, han er nået frem til.
Og de svinger fra en 35-40 km op til 70-80 km, afhængig af størrelsen på batteriet. Og hvor meget man tramper selv. Det er også, hvor meget tramper du selv, hvordan er underlaget, er det bakker det hele, du kører op af. Det har meget indflydelse på det er klart, hvordan man kører selv. Og det har også noget indflydelse på, hvilken elsystem du har på, hvor langt du kører. Nogle cykler kan vi levere med forskellige størrelse batterier. Andre modeller, der er man lidt bundet til, at den kan kunne køres også. Men hvor kan det så være, at du har så mange forskellige? Jamen, det er jo fordi, at vi har specialiseret os i det. Altså hovedkontoret ligger over i Jylland, og der har han en 4-længe bondegård, der er fyldt op med elcykler. Ja. Og så har vi besluttet også at åbne her i Brøndby. Yes. Og vi har besluttet, at vi vil tage det ind, som vi synes, der er rigtig god kvalitet. Ja. Vi er ikke bundet af et mærke. Vi har, som sagt, mærker fra 11 forskellige leverandører. Vi spænder fra Batavus, Centurion, Raleigh, Winter, Nishiki. Det er jo fra Holland og andet. Der er både fra Holland, og der er fra England, og der er fra Tyskland. Vi har sådan set de fleste. Vi dækker det et ret stort behov. Og vi dækker ned fra prisklasser. Jeg har fra sådan noget som den, der står der, har vi fra 9.000 kroner, hvor vi får ganske... Må jeg lige se den der? Sådan en som den her, som vi har her, har vi nede fra 9.000 kroner, hvor man får en ganske dejlig citycykel, som man kalder det, med niveau på 3 niveauer af hjælp, og hvor du også har de 7 gear. Altså primært så plejer jeg at sige 7 gear. Vi skal ikke meget under 7 gear. Og det er der på alle cykler. Der har nogen, der er mere end 7 gear også på vores. Nu skal vi jo ikke misforstå noget. Nej. Fordi det er jo ikke kun til elgamle tusselem som mig, eller folk, der har et større handicap måske, der skal cykle. I sender dem jo også til ganske unge mennesker. Vi har det helt nede fra unge teenager, som har behov for lidt hjælp. Det kan være lidt ledegigt eller et eller andet, som der har behov for det. Ja. Sælger vi cykler til, så de også kan komme ud og cykle med kammeraterne på langt væk. Og der er også cykler til folk, som der blot ønsker en cykel, fordi at de vil godt kunne få hjælpen på arbejde. De har ikke mulighed for omklædning, altså bade på arbejde, og de vil godt cykle samtidig. Jamen så cykler du, eller lader du cyklen hjælpe dig på arbejde. Du behøver ikke at få så meget sved på panden. Hjemad, der er det lige før du slår elsystemet fra, så får du arbejde hjemad. Så det spænder, det er ikke kun, det er... Altså, vi har mor- og barnparker lige i øjeblikket, hvor der også er til børn, altså cykelsæde. Stakkels børn, de er ikke overset. Det er de ikke, det garanterer jeg dig for. Der er også, vi leverer også et helt sæt, hvor du får cykelsadel med og hjelme og det hele, så barnet er langt fra glemt i det hele. Så der findes mange forskellige cykler. Men det vil sige, at det bedste, man kan gøre, det er jo faktisk at stikke hovedet indenfor her. Og kan man prøve det og... Alle de cykler, I ser i lokalet her, er til afprøvning. Alle og en. Vi har alle de modeller, vi har på internettet, stort set, de står hernede, så man kan komme ned og prøve dem. Jeg kan selvfølgelig anbefale, vi er internetbaseret. Det er jo internetbaseret på vores hjemmeside, www.fantompark.dk. Og det er dermed, vi er baseret. Det er sådan set en workshop, jeg har her. Så man kan gå derind og se en cykel. Synes man, der er en cykel, der ser rigtig godt ud, jamen så kom ned og prøv den, inden du eventuelt siger ja til. Og så kan du selvfølgelig også købe den hernede, når du er nede og prøve den. Men jeg kunne se, at I har også anhænger, man kunne sætte på. Og der kan man jo sandelig få hjælp til at... Vi har anhænger, så du kan køre dine varer hjem. Vi har cykel efterløber til børnene, så de kan komme på os. Og som sagt, vi har store anhænger, som der kan sættes på os, og det kan alle cyklerne også trække, også op ad bakke. Så der er ikke rigtig nogen begrænsninger i det. Altså de kan, og det er langt hovedparten af det, der er på cyklen, er ganske almindelige cykeldele. Det er ganske almindelige gear, der er på. Der er selvfølgelig motoren, der er lidt ud over det sædvanlige. Men ellers så er det almindelige cykeldele, mange af dem. Hvad med reservedele og service og sådan noget? Det yder vi også. Vi yder service på alle vores egne. Det er primært elcykler, skal dog lige siges. Alle elcykler yder vi service på. Har man en elcykel, man ikke har købt her, jamen ring til os. Lad os lige høre, hvad det er for en. Kan vi skaffe reservedele, så vil vi hellere gerne hjælpe med at udbedre en eventuel fejl på den. Yes. Service yder vi selvfølgelig også. Vi har værksteder, hvor vi kan yde service på alle elcykler, som vi forhandler. Dem kan vi alle sammen yde service på. John, nu skal du lige fortælle mig, fordi det lyder jo noget, som man skal være lidt inde i sagerne. Skal man have kørekort til sådan noget? Eller skal der nogle andre fiduser til? Du skal ikke have hverken kørekort eller nogen andre ting. Cyklen, elcyklen er som en ganske almindelig cykel. Der kræves ikke noget andet. Jeg kan anbefale at tjekke med ens forsikring. Jeg kan jo ikke, om du har noget. Men der er ikke krav om noget som helst. Der er ikke engang krav om, du skal cykelhjelp på, selvom jeg vil nok anbefale, hvis man kan jo meget nemt komme op og køre 25-30 km i timen,
Det kommer man meget hurtigt op at køre. Okay. Så jeg vil da anbefale cykelhjelm, men det er ikke noget lovkrav. Nej. Der er ingen specielt krav til det. Og jeg ved, du har nogle cykler, der er sådan lidt bedre end andet der. Der vil jeg da også anbefale, at man skal forsikre det, ikke? Det er jo lidt igen ens forsikring, men man kan jo godt, vi har jo også lidt high-end Batavus til herren, som der godt vil ud og have rigtig mange gear, godt vil ud og køre med 21 gear og virkelig derudaf. Det er flagskibet der, hva'? Det kan man kalde flagskibet. Ja. Den bliver registreret i dit navn, så hvis du skal have den lavet, du kan få den lavet i... Hvis du er ude at køre i Holland, kan du køre ind til en Batavus-forhandler, så sætter han et stik i, og så kan han se, hvad der er galt med cyklen og hvem du er. Vi er oppe i high-end-klassen her, men vi får også rigtig, rigtig lækker Batavus-kvalitet. Så der er lidt også sådan noget som E-Fly har også kommet med rigtig lækre cykler. Det her tilfælde damecykel, vi har stående. Fælles for begge to er, at de er sådan noget, der hedder momentstyret. Det vil sige, at den giver dig hjælp i forhold til, hvor meget du træder. Hovedparten af de andre er med en hjælp, hvor du kan vælge, hvor hurtigt cyklen skal køre, så du ikke er afhængig af. Hvis du for eksempel har problemer med knæet, vil jeg nok vælge en cykel, som der er hastighedsafhængig. Nå ja. Rigtig, rigtig, rigtig lækre cykler. Skal vi videre? Skal vi lidt ud, og det er jo ikke alle, der vil køre på vejen. Der er jo nogen, der godt kører lidt offroad. Der er jo nogen, der gerne vil ud og køre lidt mountainbike. Yes. Så kan man altså også det. Det er muligt også at komme ud og køre offroad og mountainbike på en cykel. Sådan noget, som vi har stående her, jamen, der er vi ude i en cykel, hvor du har træk på baghjulet, du har 21 gear på, du har mulighed for rigtig at komme ud og køre op og ned ad bakken. Du skal hjælpe lidt selv, men du får stadigvæk hjælpen. Og det er jo så helt specielt. Og man kan få dem i alle verdens prisklasser. De er nede fra omkring 15.000 op til 30.000 i sådan, og det er virkelig kram, vi snakker om her. Og så er der jo dem, der siger, hvad kommer det folk med, at jeg kører på en elcykel? Hvad har du til dem? Jamen, de skal jo overkøre sådan en som den her. Det er en elcykel. Hvis vi står og kigger på den, så ligner det jo en ganske almindelig cykel. Og man kan jo så også sige, jamen det er... Men hvor er batteriet? Jamen det har de gemt. De har gemt det godt og grundigt hernede. Der sidder et batteri hernede. Der er en nøgle til at tage det ud her. Der sidder et batteri hernede. I oliebadskædekassen? Ja, det kunne man godt sige. Den er skærmet flot ind og det hele. Ja, og den sidder dernede. Og cyklen kan lades op. På cyklen der er et stik op på display deroppe. Og man kan også tage batteriet ud. Så det er det sidste nye, der er kommet her, hvor man slet ikke kan se det elcykel, vi kører. Og skulle nogen være så nedrig og løbe med den, så kan man også få en GPS i. Der findes nemlig GPS-tracker, man kan putte i sine cykler ned i stillet, så man kan se, hvor cyklen er hen, og det kan man jo anbefale til de dyre cykler. Ja, det vil sådan sige. Så det findes skam også. Men så skal vi jo faktisk sige, at vi har både fået at vide, hvad er en elcykel, og vi har set alle dem, du har på lager, og du kan lave alle dem, der kommer ind udefra. Ja. Og det vil sige, hvis jeg sidder og ser på fjernsynet her, jeg kunne da godt tænke mig det, kan jeg så gå ind ad døren omtrent og køre ud? Ja, det vil jeg sige. Altså vi har mange af de cykler, vi har stående som demo, har vi også færdigt klargjort, og der står en masse af dem heromme i baglokalet her. Ja. Så det er ikke alle selvfølgelig, men jeg vil sige, dem vi sælger flest af, har vi altid en eller to ekstra stående, som der er klargjort, så kommer du ind og finder en god cykel, og så vil jeg sige, at I ret stor sandsynligt for, at du kan køre ud af døren også. Man kommer ud på en enkelt billet, og så kan man... Ja, det kan man i mange tilfælde. Og hvis ikke, så har vi den klar i løbet af et par dage eller et eller andet. Okay. Så det er forholdsvis hurtigt. Ja. Men så skal vi jo lige vide, hvor er vi skal gå hen? Jamen, I skal tage ud og besøge os ude på Vandensbækvej nummer 20A i Brøndby, hvor vi lægger en stor forretning som den her, hvor man altid er velkommen. Vi har sådan set, vi står på den i øjeblikket, indrettet en cykelbane herinde, så der er også en mulighed for, hvis det regner udenfor, at man kan lige få lov at cykle rundt ind i forretningen. Det er den beregnet til. Okay. Ja, for der er jo nok at se på, må jeg sige. Så hvad nu, hvis man ønsker noget specielt, trehjulet eller firehjulet, han er sagt? Ja, men det kan vi også være behjælpende med. Hvis du går ind på vores hjemmeside, som står hernede under, så vil du kunne se, at der har vi forskellige udbud af trehjulecykler, og vi kan simpelthen også klare tandemcykler. Det er ikke noget, der er hjemme, men det er noget, vi får hjem, hvis der er interesse for det, men der er en rig mulighed for det også. Der er ingen ende på, hvor man kan sætte sådan et? Nej, det er der ikke. Der er rigeligt med cykler at prøve. Ja. Vi plejer som regel at kunne finde en, der passer til folk. Jamen ved du så tror jeg, at vi skal sige tak. Ja, selv tak. Det var en fornøjelse. Vi kommer måske en anden god gang, når der sker nogle... Man ved ikke, hvad det næste skridt bliver. Nej, men I er meget velkommen i hvert fald. Tak skal du have. Selv tak.